Vi har som sagt indkaldt til pressemøde her i De Skøre Drenge, og det er for at sige, at vi går hver til sit nu, og det er den sidste sketch, vi laver nu her, og nu er vi sådan snakket tilbage om de her 3 år, vi har været sammen, hvor vi har lavet det her. Jeg er så ego. Det er ikke sjovt nok. Man kan også sige, at mig og Morten har jo væltet rundt i Firsit her i de 3 år. Det har været utrolig hårdt at afvise så mange piger og drenge for Peters vedkommende. Ja, først begge. For Peters vedkommende. Der var en Kasper jo for eksempel, altså han var super ude faktisk. Men de fleste piger skal vi afvise. Jeg er svamp i skridtet! Ej, men Så jeg prøver at lave noget seriøst. Ja, men det er også bare fordi, der ligger så stort et pres på den, for at være sjov hele tiden. Jeg kommer ud på gaden, folk kommer ind og siger, hey, Mads, sig noget sjovt. Og jeg kan jo ikke andet end at skuffe. Vi har selvfølgelig også hørt i pressen, at Julie Winter har været ude at sige til Peter, du er ikke sjov privat. Og det er sgu noget, der går ind og rammer mig og få at vide, at det ikke er sjovt. Nej, Morten, vi prøver også at afvise det. Det er jo ved at være to timer siden. 2 timer og 10 minutter faktisk. Ja. Men økonomien, ja. Men vi har allerede mærket nu, at Ja, Det var 2 timer siden, jeg lige har fået ris. Jeg kan også sige, altså hvis produceren ikke sagt, at jeg ikke måtte sniffe af hende, så havde der taget en bane nu, fordi det giver bare sådan et eller andet, altså det er noget, man har ventet til at gøre. Så jeg tror ikke, der er råd til mere vold. Jeg er råd til mere vold. Hej alle sammen. Jeg bare gerne lige stille nogle spørgsmål. Det er fordi, at er det godt eller dårligt at være inde i en død periode, hvis du er bedemand? Jeg har faktisk lige en til, så skal jeg nok smutte med det samme bagefter. Er det godt eller dårligt at være alkoholiker, hvis du bor i Rom? Nu smutter jeg. Sidste spørgsmål, jeg har til alle sammen, det er det godt eller dårligt at have bøjle på, hvis du er inde i et klædeskab? Og nu skal jeg nok smutte alle sammen, undskyld du lejligheden, ikke også? Hey, undskyld, har du ikke 20? Hvorfor? Du bruger den bare på Feta! Bare lige allersidst, så kan I lige skrive svarmulighederne til peterbaby01@hotmail.com, eller så kan I lige gå ind på Arthur, så xpeterbabsiker med 2 A'er og et Z i enden og alt muligt lækkert. Nu smutter jeg. Hej. Overhold. Du gør det ellers godt. Tak. Tror du hammer lidt hårdt? Drenge, hvad laver I? Vi spiser en sommerbænk til haven. Lille projekt, vi har gang i. Så bare fortsæt. Det ligner bare noget andet. Har du 20 her med nogen? Nej, desværre. Jeg har lige brugt dem alle sammen på Feta.
løber godt nok hurtigt i dag. Overhovedet ikke. Sig, hurtigt fødder. Godmorgen her, du ser godt ud. Havde du en god havefest? Jeg skal ud og fyres mor. Går det godt? Fint. By the way, jeg har lige klippet en ged. Så Liverpool weekend, det gjorde mig Julie. Hej igen alle sammen, så er jeg tilbage. Jeg skulle egentlig bare lige stille et spørgsmål mere, og det var, er det godt eller dårligt at være Frank A, hvis du er nære, og det er jo bare lige... Nej, ikke mere nu, Jens. Gå væk. Hold kæft, de er sure i dag, altså, man. Jeg har lige et spørgsmål mere, som I kunne sende, og det var, eller hun selvfølgelig svare på, hvad jeg tænker på, altså, det var, er det godt eller dårligt at have et blink i øjet, hvis du fisker, og I skal huske at sende det til Peter-Babben, eller hvad, Apparato og alt muligt, hej hej!